Velkommen til alle sammen. Det var dog forrygende at se så mange mennesker. Det tror jeg ikke, ligesom I kan se, så har vi ikke lige forventet, at der kom så mange. Så jeg håber, I alle sammen får en sædeplads. Og det tror jeg, jeg lige sådan kan skue ud over, at I har fået en plads at sidde ned alle sammen. Eller så finder vi flere stole. Jeg skal lige høre, kan I høre, hvad jeg siger? Jeg skal forsøge at gøre og tale højt. Jeg ved, at der er nogen, der har svært ved at høre, men det har været lidt en udfordring i forhold til mikrofon herinde. Så vi blev enige om, at jeg godt kunne tale salen op, og det forsøger jeg så. Tusind tak, fordi I er mødt op i dag. Vi har jo 25 års jubilæum, og I har selvfølgelig set programmet alle sammen. Jeg skal sådan lige hurtigt gå igennem, hvad der skal ske, for det er egentlig sådan et meget stille jubilæum, kan man sige, og det kan man jo undre sig over, at der kommer så mange mennesker, der så kan blive stille. Det tror jeg godt, det kan alligevel. Først er der velkomst ved mig, og jeg hedder Susanne Rystok, og jeg er leder af Frivillig Vest. Og så vil jeg fortælle lidt om det, der hedder fra Frivillig Center til Frivillig Vest. Altså historien, lidt omkring historien, det aktuelle og hvad der skal ske i fremtiden. Efter det, så vil der være lidt caféstemning. I sidder allerede bænke ved bordene. Man kan tage et glas cider, man kan få en kop kaffe, tage et stykke kransekage, og så vil der være lidt musik, og der er to unge mænd, som spiller, og jeg kan ikke huske, hvad I hedder, men det kan være, I kan fortælle mig det. Martin og Jens, de vil spille sådan en times tid, efter jeg har sagt noget. Og så vil der efterfølgende være frivillige fortællere, og de frivillige fortællere vil ikke komme herop og fortælle, men de frivillige fortællere, de har et skilt, hvor der ser sådan her ud. Og så vil man kunne snakke med de frivillige fortæller, og de vil fortælle den gode historie eller svare på spørgsmål omkring frivillighed. Og det vil personalet selvfølgelig også for Frivillig Vest. Vi har alle sammen skilte på. Og så ved jeg, at borgmester Hans Østergaard, han vil dukke op i løbet af eftermiddagen. Så må vi se, om han kommer, inden vi er gået hjem. Jeg ved det faktisk ikke. Men han er inviteret, og han har sagt, at han kom. Så det forventer vi, han gør. Yes. Så skal jeg fortælle lidt om historien og det aktuelle og eventuelt visionerne for Frivillig Vest. Og det at skulle fortælle en historie, som man ikke har været en del af, det kan være rigtig, rigtig svært. Men en ting, det er sikkert, at frivilligcentrene i Ringkøbing Skjern i disse dage fylder 25 år. Og vi er Danmarksmester i frivillighed i Ringkøbing Skjern. Og det har selvfølgelig sin historie. Vi ved, ifølge en undersøgelse, der blev lavet i år 2019 om frivillighed i Ringkøbing Skjern, at 60% af borgerne i Ringkøbing Skjern har udført frivillig arbejde de seneste 12 måneder. Det er meget mere end landsgennemsnittet. For landsgennemsnittet det er faktisk kun på 39%. Så vi er faktisk Danmarksmester. Det er rigtigt det, der bliver sagt, der bliver skrevet. De frivillige de bruger rigtig mange timer om året på frivillig arbejde. De ældste borgere de bruger flere timer på frivillig arbejde end de unge. Og der er en tendens til, at de unge de vil lave et helt andet stykke frivillig arbejde, end man tidligere har lavet. Det der med bestyrelsesposter, kasserarbejde og sådan noget langtrukket noget, det er de ikke interesseret i. De vil gerne lave et stykke arbejde her og nu, og så er de rigtig villige til at lave frivillig arbejde. Det skal bare være noget andet. Det skal være noget med at være nogle event, de deltager i, eller nogle arrangementer. Det skal være noget, der man kan melde sig til, og så kan man melde fra igen. Man melder til og fra, ligesom man gør i en sabberkultur eller fjernsynskulturen, og en del af hele vores digitale samfund. Nu da vi ikke har været en del af historien, så er det rigtig, rigtig godt, at vi kender nogen, som har været en del af historien, og som har leveret historien. Og det er det, der er sket i dag. Vi har i Frivillig Vest været ude at lede efter nogen, som kan fortælle historien. 25 år med Frivillig Vest, eller med Frivillig Center i Ringkøbing Skjern, det er mange år, og der er også sket rigtig meget i den tid. Dels på frivilligområdet, men også hele samfundsstrukturen og hele eventuelt kommunalreformen for mere end 10 år siden. Den har også haft betydning for frivilligheden. Fra et lokalt ejerskab af frivillige centre til kommunal stordrift. Det sætter også virkelig sit præg på frivilligheden. Men det hele, det startede faktisk med selvhjælpsgrupperne allerede i 1994. Og inden da, nemlig i 1989, der foreslog Vagn Christensen, den daværende amtslæge, og ham er der måske nogen af jer, der kender, han var fra Ringkøbing og var kendt i det ganske land i forhold til hele selvhjælpstanken.
Og alt det, der hedder sundhedsfremme og forebyggelse, det har han været forgangsmand for. Jeg tidligere var ansat på Sundhedscentret, og det var altid ham, man refererede tilbage til, når man snakkede om det der med fællesskaber og livskvalitet, og folk, de skulle mestre deres egen situation. Så var det altid Vagn Christensen, man refererede til. Men han foreslog på det tidspunkt, at hvis en gruppe af mennesker mødes, som måske har haft en blodprop, og kan snakke sammen, så kalder man det selvhjælp. Og det var faktisk startskuddet til selvhjælp. En god idé var søsat, og den har udviklet sig gennem mere end 25 år. Asta Jørgensen, hun er her desværre ikke i dag, hun er forhindret, men hun har været den seneste leder af selvhjælp og stoppet i forbindelse med fusionen af selvhjælp og Frivillig Vest i januar 19. Hun havde til huse i Ringkøbing, og i huset i Ringkøbing, frivillig huset i Ringkøbing nede på, hvad hedder det dernede? Enghavevej, ja. Og sidenhen i sundhedshuset i Tarm, og også i sundhedshuset i Ringkøbing har hun været. Huset på Enghavevej, her kommer det, i Ringkøbing, der hvor spillestedet Generator i dag hører til, blev opstarten på den nye frivillige formidling. Og hvad skal man så bruge en frivillig formidling til? Det spørgsmål fik Frank Henneberg mange gange. Han opbyggede nemlig frivillig formidling i Ringkøbing. Han etablerede en indgang til Ringkøbing Kommune og borgerne og foreningerne med ægte pionerånd. Og ting tog rigtig lang tid, refererer Frank i sin beretning. Frank, han er her desværre ikke i dag, han er også forhindret. Men Lilian, hun er her i dag. Lilian Søgaard, hun efterfulgte Frank fra 2000 til 2007. Hun fortsatte Franks gode arbejde, og samtidig med så byggede hun noget helt særligt op i Ringkøbing, nemlig en frivillig dag. Den afholdtes gennem flere år på torvet i Ringkøbing. En frivillig dag, hvor det var en dag i frivillighedens tegn, hvor mere end 30 lokale og landsdækkende foreninger mødtes. Der var taler, der blev etableret netværk, der var underholdning og musik, og frivilligheden blev rigtig sat på dankortet, og det var et kæmpe arrangement. Også i Tarm var der dengang gang i frivilligheden. Tømmergården, som oprindeligt startede op i en gammel tømmerhandel, har gennem årene dannet rammen om frivilligheden i den sydlige ende af vores nuværende store kommune, Ringkøbing Skjern. Under ledelse af først Tyr Ernstsen, det er så svært at sige hendes efternavn, men det er rigtigt nok, er det ikke det? Ja, det er godt. Og derefter Inga Thusen og Kirsten Koldby blev der startet mange inspirerende tiltag op. I en uvilkårlig rækkefølge, så vil jeg nævne, at Lydavisen, den overdrages fra biblioteket til de frivillige, og Lydavisen eksisterer i bedste velgående i dag. Det er faktisk Danmarks største her i vores kommune, og Lydavisen, den leverer lydavis til ca. 60 borgere i vores kommune, og det synes jeg faktisk er en rigtig, rigtig god historie. Der er mange gode historier, men den med Lydavisen, det er sådan en skjult god historie, fordi det hører man ikke så tit om, men en rigtig god historie. Broen, det var et tilbud til psykisk hjemmeboende og pårørende. Det blev også en realitet i de år. Der oprettes datastue. Der oprettes søndagscafé på Søndermarken. Der blev afholdt en foreningsweekend, hvor meget mere end 50 foreninger deltog. Børns voksenvenner oprettes også, og der oprettes en venindeklub. Og middag på tværs blev også etableret. Og sådan kan der nævnes mange flere tiltag. Kirsten Koldby, som også er her i dag, hun bliver omkring 2005 formand for FRISE. Og FRISE, det er en landsorganisation, man kan sige, nu kommer jeg fra det kommunale system, og så plejer jeg at sige, KL, det er sådan vores overhoved, og det er FRISE for frivilligcentrenes. Det er frivilligcentrenes overhoved eller hovedorganisation. Og FRISE, det er en sammensætning af frivilligcentrene og selvhjælp, så det er sådan en sammenslutning af en hovedorganisation. Og der var du en del af den bestyrelse. Formand for den bestyrelse i mange år, Kirsten, er det ikke rigtigt? Jo, det er rigtigt. Claus Brodkoff, han efterfulgte Kirsten og var leder af frivilligcenteret i Tarm fra 2010 til 15, indtil fusionen mellem fire af frivilligcentrene. Claus, han fortsatte i frivillighedens ånd med at understøtte det frivillige arbejde i Ringkøbing Skjern. Ja, og både Kirsten og Lilian er her i dag, og de er nogle af de frivillige fortæller, så det kan være, de svarer på nogle spørgsmål eller fortæller lidt efterfølgende. Men i dag, ja, der har vi inviteret forskellige frivillige historiefortællere. Dem er I velkommen til at spørge og snakke med. De er alle sammen udstyret med et skilt, hvor der står frivillige fortæller. Det var det, jeg fortalte også i indledningen. Jeg kan også lige sige, at der har været flere gange, har der været ministerbesøg i forbindelse med frivilligheden. Blandt andet til indvielse af den gode café i Tarm ved daværende socialminister Eva Kjer Hansen. Og også i forbindelse med etablering af FIA, det der hed Frivillig Ildsjæleakademi, der var Sofie Løge på besøg omkring i 2015. Og politikerne har også haft en stor rolle i forhold til det frivillige arbejde.
Blandt andet har borgmesteren og andre politikere været i praktik, mange for frivillige organisationer gennem årene. Det har været sådan et årligt tiltag gennem årene, hvor man som politiker bliver inviteret i praktik i det frivillige liv. Tilbage til historien. Kort så vil jeg fortælle, at FIA blev etableret i 2015. FIA står for Frivillig Ildsjæleakademi, et kompetencecenter for frivillige ildsjæle og foreninger. Carsten Bille, han var leder af FIA, og han var leder fra 2015 til 2017. Herefter blev det politisk besluttet at fusionere FIA og frivilligcentrene. Det skete i 2017, hvor Frivillig Vest blev etableret. Og så vil jeg fortælle lidt om, hvem og hvad er så Frivillig Vest. Og hvis I gerne vil høre mere om historien om dengang, så spørg I bare de frivillige fortællere, som sidder rundt omkring ved bordene, når jeg nu er færdig med at fortælle her. Frivillig Vest, det er en paraplyorganisation. Vi har eksisteret siden 2017. Vi er en paraplyorganisation med et repræsentantskab. Repræsentantskabet består af 600 foreninger, sådan plus minus. Derudover er der en bestyrelse, som er bredt repræsenteret. Og bestyrelsen er bredt repræsenteret på den måde, der er nogen for det kulturelle område, der er nogen for fritidsområdet, der er nogen fra socialområdet, idrætsområdet og det humanitære område. Og så er der faktisk også fra landdistrikterne, eller fra borgersogneforeninger hedder det. Så det er en bredt repræsenteret forening, som er paraplyorganisation for foreningerne i Ringkøbing Skjern. Repræsentantskabet har faktisk møde. Repræsentantskabsmødet den 23. marts, og der er I alle sammen velkommen, og det foregår i Boris, i Erhvervscenter, hvad hedder det derude? Erhvervsskolen i Boris, ja, og der er I meget velkommen til at komme. I kan få en invitation med hjem. Men formålet for foreningen, det er at styrke foreningens ildsjæle og frivilligkulturen, både lokalt og nationalt. Foreningen indgår i et samarbejde mellem det offentlige, den offentlige sektor, foreninger og borgere. Det er sådan meget kort vores formål. Vores organisering, vi har en samarbejdsaftale med Ringkøbing Skjern Kommune, og faktisk så er frivilligcentrene på finansloven, jeg tror først det er fra næste år, med henblik på grundfinansiering af frivilligcentrene. Det er noget meget nyt, noget man har forhandlet sig til gennem mange år. Som ansat, der er der Anne Mette, som står derovre, og så er der Elisabeth står der, og Elisabeth er koordinator for selvhjælpsgrupperne. Så er der Karina, som står hernede med fotoapparatet. Hun tager billeder af i dag, og jeg vil høre i den sammenhæng, hvis der er nogen, der overhovedet ikke vil se sig selv nogen andre steder end her, så må jeg lige sige til, fordi de billeder, vi tager i dag, dem vil vi gerne bruge i andre sammenhænge. Og er der nogen, der ikke vil se sig selv nogen steder, så sig lige til Karina. Det er alt det her GDPR, som også har eksisteret i vores verden. Og så er der Hanne Gade, og det er en særlig medarbejder, Hanne. Fordi Hanne, hun har faktisk haft 10 års jubilæum for nylig, og det har både hun og jeg og alle vi andre glemt alt om. Så derfor vil vi gerne i dag lige give en buket blomster til Hanne. Skal vi ikke lige give Hanne en hop? Ja, og så er jeg selvfølgelig også selv ansat som leder af Frivillig Vest. Det vi har opgaver i Frivillig Vest, vi er altså det der hedder foreningsservice, det er en af Frivillig Vests store kerneopgaver. Der er nemlig et stort, altså vores kerneopgave, det er at servicere foreningerne. Det kan være i forhold til bestyrelses, opstart af foreninger. Jeg kan fortælle sådan lige kort her, at i aftes der startede den forening, der hedder SIND, startede op igen. Den har været lukket i en del år i vores område, men den vi startede op i går, det har været et langt forarbejde at skaffe frivillige og skaffe bestyrelsesmedlemmer og lave vedtægter i samarbejde med hovedorganisationen SIND. Diabetesforeningen er også en af de foreninger, vi kan sige, er startet op igennem inden for de sidste tid. Så det handler om at starte foreninger op. Det handler om at understøtte det frivillige arbejde. Nu skal jeg lige se, hvad jeg har skrevet. For jeg tror egentlig, jeg har meget skrevet noget om de projekter, vi har. Ja, med kerneopgaver. Det handler om kursus, hvad hedder det, kompetenceudvikling af frivillige i foreninger eller frivillige ildsjæle. Vi har bestyrelseskurser, vi har temadage, og vi har projektlederkurser, vi har kasserkurser,
og vi udbyder det via MailChimp til jer, der er nogle af de her 600 foreninger, som står i vores register, som vi kalder vores repræsentantskab. Vi har en del projekter, som vi er en del af. Vi arbejder blandt andet med det, der hedder bydelsmøder. Det er et integrationsprojekt, hvor vi gerne vil uddanne frivillige til at være bydelsmøder. En bydelsmor, det er en frivillig mor, kan man sige, udenlandsk kvinde, som er med til at integrere andre udenlandske kvinder, som kommer til egnen. Det er primært, jeg vil ikke sige primært, men der er et stort antal af østeuropæere her i vores kommune, som kommer her og som har brug for den her form for læring i forhold til, hvordan er det danske samfund, det fungerer. Og det er der, hvor vi etablerer bydelsmøderne. Vi har noget omkring unge og frivillighed. Vi vil rigtig gerne have fokus på unge og frivillighed. Som sagt før, så ved vi, at unge og frivillighed, det har en anden lyd i dag, end det havde engang. Men vi vil gerne have fokus på frivillighed, så vi indgår et samarbejde med gymnasierne blandt andet, i forhold til at afholde frivillig fredag, som er den nationale frivillighedsdag i Danmark, og internationalt i virkeligheden også. Og det arbejde, det er vi startet rigtig godt ud med, og særligt i samarbejde med Emil, som er den kommunale frivillighedskoordinator, som sidder her. Og Emil, han er vores tætte samarbejdspartner, vores indgang til kommunen. Så arbejder vi med det, der hedder Folkemøde Vestjysk Pral. For nogle år siden, der startede vi det, der hedder Danmark Dejligst i Naturens Rige. Vi startede Bundsbæk Mølle, afholdt et arrangement derude. Efterfølgende blev det Hvide Sande, og i år bliver det afholdt den 22. august i Tarm. Og det er et folkemøde, hvor vi har fokus på foreningerne, hvor foreningerne får lov at præsentere sig selv, og så vil der være aktiviteter i forhold til foreninger. Så der kan I godt glæde jer til at komme ud. Der vil være musik og underholdning, vi er i gang med. Det er i samarbejde med Tarm Udviklingsforum. Ja. Så arbejder vi også med søndagsaktiviteter. Den sidste, det er et samarbejde med DGI, museerne, Sundhedscenter, Ringkøbing-Skjern Kommune og et stort antal lokale foreninger, hvor der bliver udbudt søndagsgåture den sidste søndag i hver måned, tror jeg faktisk det er. Så har vi nogle projekter i forhold til børn og generationer i samarbejde med DGI. Blandt andet det, der hedder Naturen gør alle børn glade. Det er ikke sammen med generationer, det er sammen med foreninger, hvor vi gerne vil have særligt sårbare børn og unge ud i foreningslivet. Gør dem, klæde dem på til at komme ud i foreningslivet. Der har vi et samarbejde med Specialskole og Random Kærgård. Og så har vi et samarbejde med nogle fiskeriforeninger og golfklubber, hvor vi får nogle unge mennesker ud og spille golf og prøve fiskeri af. Og vi vil gerne prøve at fokusere på noget, der ikke sådan er almindelig sport eller, hvad skal man sige, almindelige fritidsaktiviteter for særligt sårbare unge mennesker, fordi de har måske i virkeligheden et ønske og et behov om at deltage i nogle andre aktiviteter. Så har vi et kursusprogram, der hedder Mestring af projekter, altså en kursusrække med forskellige temaer inden for projektledelse, for bestyrelsesmedlemmer, frivillige, ildsjæle, kursus i, det kan være projektmageri, det kan være økonomi, kommunikation, PR, evaluering af de projekter, som foregår i de enkelte foreninger. Så har vi Bobbelbær, og Bobbelbær, det er simpelthen en elektronisk platform, den står lige herovre. Det bobler med fællesskaber i Skjern Kommune. Det er et sted, hvor man går ind og man etablerer en boble, hvis man kan sige det. Man laver en boble på Bobbelbær og fortæller, hvad man har brug for. Et fællesskab omkring, hvis man går tur. Hvis man er tilflytter, kan man gå ind på et Bobbelbær og etablere en boble og spørge efter nogen, hvis man gerne vil lære en ny familie at kende, eller man mangler en reservebedste, eller man mangler en at gå en tur med. Så kan man lokalt finde en fælles ven eller et fællesskab på Bobbelbær. Og Bobbelbær, det er faktisk, det blomstrer her i vores område. Der er rigtig mange, der anvender Bobbelbær i forhold til nye fællesskaber. Så er vi en del af Sundhedsugen og Men's Health Week. Det er også noget af de aktiviteter, vi indgår i. Og så har vi jo selvhjælp, og det er under stor udvikling. Selvhjælp er jo, som jeg fortalte tidligere, Vagn Christensens historie. Selvhjælp er jo der, hvor man møder folk i samme situation. Det kan være
borgere med et misbrug, eller borgere, der har mistet, eller borgere, der har en kronisk sygdom, mødes i et fællesskab og snakker om de problematikker, man nu har. Vi har ca. 25 selvhjælpsgrupper, aktive selvhjælpsgrupper i øjeblikket, og så kan man sige, og så ved vi i virkeligheden ikke rigtigt, hvad der sker ud over de 25, fordi der er formodentlig en hel masse andet, men som vi ikke kender noget til, og som er efterfølgere af selvhjælpsgrupper, men det ved vi ikke rigtigt noget om. Og så har vi gang i trivselsgrupper for børn, altså børn, der på en eller anden måde er, hvad skal man sige, mistrives, er måske voldsomt ord, men som har brug for at tale med nogen og tale med nogle voksne om nogle problematikker i deres hverdag. Det kan for eksempel være, hvis man har nogle forældre, der har det svært, eller der er blevet skilt, eller man har nogle søskende, der har et handicap, hvor man ligesom bliver sat lidt til side, fordi man i det handicappede barn fylder rigtig meget. Så kan det være et frirum, hvor der er nogle frivillige voksne, veluddannede voksne og andre børn i samme situation, som man taler med, og man har nogle aktiviteter med at tage på udflugt med. Så det er sådan et pusterum, kan man sige, for de her børn. Samtidig så har vi roller som sekretær, facilitator, understøtter i forhold til Lydavisen og det, der hedder Handicap Fritid, og vi understøtter forskellige netværk. Vi er i gang med at etablere et netværk for forskellige patientforeninger, hvor vi har inviteret patientforeninger til et møde, og vi snakker om, at vi skal lave nogle fælles arrangementer. De forskellige patientforeninger vil rigtig gerne have nogle store foredragsholdere ud, og det arbejder vi så på at gøre i fællesskab. Og så man kan sige sådan rent økonomisk, at vi også laver på en eller anden måde en fordelingsnøgle, sådan man afhængig af, hvilken forening man er, så byder man ind med den økonomi, man nu har. Og på den måde kan man få nogle store ting til at ske. Det er sådan en facilitatorrolle, som vi har i nogle sammenhænge, og også på patientforeningsområdet. Så har vi i år, har det meget nok sidste år, udviklet vores vision. I samarbejde med bestyrelsen har vi lavet den her vision, som hedder, at Frivillig Vest samler frivilligheden i Ringkøbing Skjern Kommune. I samarbejde med frivillige, ildsjæle, foreninger og andre gode relationer, fremmer vi trivsel og fællesskab. Vi favner mangfoldigheden, og vi hylder hylder nysgerrighed og idéer. Sammen kan vi meget mere. Så det er vores vision, vores fremtidige vision. Så, og der kan man sige, den er jo så stor og så bred, så faktisk rigtig mange ting kan komme ind under den her vision. Yes. Nu håber jeg, at I vil gå rundt og dele jeres frivillighed med hinanden. Se udstillingen Frivillig 365 hedder den. Det er de billeder, der står rundt omkring. Nu ved jeg godt, nu er det lidt roligt, for der er mange billeder. Men de billeder, der ser for eksempel sådan der ud, står, der er 16-17 billeder, der er taget. Der er også Annemette, står lige og viser et her. I det format der er 16-17 billeder, der er taget af frivillige og af frivillige på tværs af generationer og på tværs af geografier. Den udstilling har været, det er en vandreudstilling, og der, vi har lige hentet den hjem fra Rådhushallen i Ringkøbing, men ellers har den været hernede, den har været på Sundhedscenteret, den har været ude i nogle haller og skal til faster på i næste uge. Og hvis der er nogen, der har et sted, hvor de gerne vil have den her udstilling sat op, så er I velkommen til at ringe til os, så kommer vi meget gerne ud og hænger den op for jer. Vi plejer at låne den ud en måneds tid ad gangen, eller to, det kan vi sagtens aftale. Men vi kommer gerne med ud og er sådan en praktisk gris i forbindelse med at hænge den op. Ja, så skal jeg sige, at derudover så har vi udstillingen herovre. Det er simpelthen, og jeg vil sige, det er en lille del af, hvad der er udklip. Men Kirsten Koldby, Lillian Søgaard og Asta Jørgensen, de har lavet den her potpourri af udklip af frivilligheder gennem årene. Og det har vi for, ja, så I må gå rundt og kigge, og så har vi nogle plakater til at stå rundt omkring også af gamle, man kan ikke sige gamle, men gamle plakater af patient fra patientforeningen, som bliver fundet i kælderen. Jeg synes, det er helt enestående at have sådan nogle gamle plakater til at stå. Og ellers så er der udklip og foldere, som I er velkommen til, og litteratur i forhold til frivillighed, som I er velkommen til at gå rundt og kigge på. Ja, sæt jeres navn i gæstebogen. Den ligger herovre. Det er en gammel gæstebog fra, du kan kende den, Kirsten. Må vi godt fortsætte? Yes. Det har vi ikke spurgt om. Nej, det er bare i orden. Snak med de frivillige fortællere. Tag et glas bobler og et stykke kransekage og lyt til musikken. Musikken spiller en times tid, og vi håber, at
vi får en hyggelig stund. Og så skal vi lige, inden vi slutter af, så skal vi faktisk lige synge en sang. Nej, jeg har lige lyst til at fortælle én ting. Det er, at der var sådan en meget, meget fin artikel i avisen i går i forhold til frivilligcenter. Det er faktisk overhovedet ikke engang nået at læse den, fordi Hanne, hun cyklede ned og hentede den nede på dagbladet, for vi havde den ikke. Så, men jeg tror, det er en fin artikel, det er jeg ret sikker på. Men ellers så synes jeg lige, vi skal synge sangen. Og jeg ved ikke, er der nogen, der kan fortælle historien om den sang? Kan du fortælle den historie? Hvordan var det, det var? Det var... Jamen, hvad kan du fortælle? Men det var Lars, der var i et frivilligcenter i Middelfart, ja, der blev inspireret. Ja. Han kunne ikke være her og kunne ikke finde på en bedre gave, end at skrive en lille sang til os. Ja. Fordi han havde været til noget konfirmation ved et barnebarn her i området. Ja. Det er rigtigt. Og så havde han set skiltet, fordi Lars kender vi faktisk ikke. Vi ved ikke, hvem Lars er. Men han sendte den her, det var meget pænt af ham. Så, og så blev vi enige om, den skulle vi da i hvert fald synge nu her, når vi havde jubilæum. Så de to unge mænd, de vil spille for til... Jeg ved ikke, er der ikke en, der kan... Er der ikke en, der er rigtig god til at synge for? Og det er folk og røver i Kardemommerby. Det er, vi lister også afsted på to, når vi går ud og røver. Tak for nu, og...